fik vi lige lidt mere balance ind på kavaletænden her. Og kom jeg en lille smule skråt ind. Og det, der jeg jo egentlig gerne vil kunne ved den her øvelse, det er at holde sådan en dejlig rund volte, hvor hesten vil med at gå på en lille smule budespor, både ind over travkavaletænden og galopkavaletænden. Men det er jo ikke altid, at man ikke kan få tingene, som man vil have det. Så må man stille og roligt arbejde sig hen imod det. Men mit fokus lige nu er sådan set bare for den til at være balanceret, når jeg træder rundt her. Og den ikke er lidt for meget over det hele.